Efterskolerne slår tonen an til mere samarbejde med virksomheder. Vi vil bygge bro til ungdomsuddannelse og job. Det kan være svært for os at komme ind i en virksomhed. Vi undrer os over, hvad der gemmer sig bag murene. Vi har brug for, at virksomhederne åbner sig for efterskolerne og viser os, hvad der sker i produktionen, i laboratorierne eller på kontorerne. Det kræver, at de også selv får øje på, hvor interessant det er, det I går og laver, og får lyst til at dele det med os. Efterskoler og virksomheder kan lave spændende ting sammen, hvis de får opbygget et detaljeret samarbejde. Der er brug for en dialog om konkrete behov, rammer og forventninger. Det handler om at komme tættere på hinanden. Når vi kombinerer teoretisk viden med praksis, kan vi give eleverne den bedste læring, der findes, og være med til at udvide deres syn på, hvad de kan blive, ikke mindst i industrien. I kan også få noget ud af det. Vi kan hjælpe jer med at tænke ud af boksen og få nye billeder på jer selv. Vi har et fælles ansvar for at få uddannet de unge til at blive kompetente medarbejdere i fremtiden. Efterskolerne har brug for virksomhederne som læringsrum. Så kom frit frem. Vi kan ikke skabe musikken alene.